Okay. Flashmob. Milas 18 års fødselsdag. Kører sådan her. 2. 2, 4 her. Hånd på hjertet. 2 frem. Pege. Pege, pege. Arme op overhovedet. 2 igen. 4. Hånd på hjertet. Ophej. Igen. 4. 5. Pege. Så ruller vi. Nyt. Rulle. 4. Gå. Igen. En gang til. Sidste gang. 4 stykker. Forfra. 4. 5. Pege. Igen. 4. Hjerte. Pege. Så ruller vi igen. Go, go. Vi tager kun 3 den her gang. Sidste gang. 2.